der er jo, det er sådan, at der er alle landets hospitaler tilbyder gratis fødselsforberedelse for de kommende forældre. Og alligevel så vælger mange par også at investere lidt i noget ekstra forberedelse i det private. Vi er taget på besøg hos Maja og Adele i deres lejlighed på Frederiksberg. I aften skal de til et fødselsforberedelseskursus, der hedder Mindful Moving. Maja skal føde for første gang om 2 måneder, og i takt med, at terminen nærmer sig, begynder nerverne at melde sig. Måske noget af det, der gør, at jeg har været lidt utryg ved det her med at skulle føde, er de her fortællinger om rutsjebanen af smerter, man kommer igennem. Og det har selvfølgelig lagt sig lidt et eller andet sted hos mig. Altså, jeg kan huske, da første gang, jeg kom til fødselsforberedelsen, der var jeg den, der skulle lægge ud med at præsentere mig selv. Og der siger jeg, at jamen, jeg er bange for at skulle føde. Og så efterfølgende så siger min sidemand, at hun glæder sig til at skulle føde. Og så har jeg bare tænkt, kan man have det sådan? Kan man glæde sig til at føde? Det synes jeg var lidt vildt. Majas kæreste, Adele, kan også mærke, at fødslen nærmer sig. Nu jeg har hørt, at det er meget mere om, hvad skal du gøre, og noget øvelse, vi kan gøre sammen. Og det hjælper mig lidt at vide, at jeg kan gå det, når det sker. Og så det er lidt mere praktisk. Er I klar? Ja. Velkommen til. Vi skal snakke om fødestillinger, fødestuer. Den, I skal nu, det er de her 2 led, som sidder her, som giver sig under fødslen, hvor I sætter håndfladerne ind, og så trykker. Yes. Og det gør ikke noget, at stolen rykker, nej. Mindful Moving fødselsforberedelse er fødselsforberedelse, hvor man både arbejder med det fysiske og psykiske, og skaber nogle sansninger fra kroppen, så kvinderne kan bruge det, når de skal føde. De lærer selvfølgelig vejrtrækningsteknikker og afspændingsteknikker, fødestillinger, og hvor vi både giver dem en hel masse viden til hovedet og en hel masse viden til kroppen. Så jeg har en V og skal presse baby ud, og så kommer jeg ned. Dagens lektion er forbi, og det er tid til at gøre status. Altså, jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg glæder mig til det, men jeg helt sikkert begynder at blive mere sådan... måske lidt. Ja. Måske godt glæde mig lidt til. Ja, lidt. Altså. Så kommer en baby derefter. Ja, det er også helt vildt. Ja. Hvad synes du om de her kurser, som de vordende forældre de slipper med i bagagen, når de kommer ud til jer? Altså, der findes jo mange forskellige kurser, og ja, det vælger man jo alt efter, hvem man er og hvad man har brug for. Nogle, de elsker at bevæge sig og har glæde af det, og andre, de vil gerne have lidt mere teori på det, så man vælger ud fra, hvad man har mest brug for. Så jeg synes, det er en rigtig god idé. Kan nogle af de her kurser være med til at undgå risikoen for at få en traumatisk oplevelse ved fødslen? Jeg tror, at jo mere man forbereder sig, jo mindre overrasket bliver man. Men der vil være situationer, hvor man bliver overrasket, og det er jo det, som vi som jordmødre også skal tage rigtig godt hånd om. Nu, når man står og skal vælge de her kurser, så kan de jo ikke alle sammen være lige gode. Hvordan tager man stilling til, hvad for det, der fungerer for en? Det tror jeg igen er, at hvis man elsker at danse, så skal man finde noget, der er bevægelse. Hvis man er vild med yoga, så er det jo yoga, man skal vælge. Så det vælger man ud for, hvad man sådan har mest lyst til. Men information inden, det kan være godt. Også selvom man ikke risikerer ikke bare at skulle søge efter den perfekte fødsel, som man aldrig kan opnå. Den tror jeg er svær at opnå. Hvis man har den viden, så er man i hvert fald kommet langt. Ja. Det er godt. Tusind tak, fordi du kom, Trine Lind.